Hej, det er SSL. Hvad kan jeg hjælpe med? Jeg faldet på cykel, og nu gør mit ben mega ondt. Kan du støtte på det? Nej, det kan jeg ikke. Hvad er smerteniveauet fra 1 til 10? Omkring 7. Det lyder som et brækket eller forstuet ben. Hvis du giver mig dit CPR-nummer, så får du en tid på hospitalet. 12 02 09 5 8 9 2. God bedring.